Pierres manuskript. Det er jo dejligt, at vi har Aalborg Universitet. Efter min private mening, så er det Danmarks bedste universitet. Og det har vi fået bekræftet her i dag, fordi de har simpelthen givet husly til Center for Dansk Jazzhistorie. Og hvad kan være bedre? På New Orleans Jazzmuseum, der er der et opslag, hvor der står: det er svært at give en definition på jazz. De, der gives, er lige så varierede og talrige som de, der har spillet eller lyttet til. Og det fik vi et eksempel på i dag. At det er svært at definere jazz, men på den anden side kræver det visse forudsætninger at forstå jazz. Det kræver, at man ved lidt om, hvad der foregår, og man får ørerne op for jazzens særlige sprog. Ingen kan lide al jazz. Eller ingen kan lide al god jazz. Hvis man kan lide alt, så har man jo ingen smag. Men smag, god eller dårlig, ja, det er ens eget valg. Men jo bedre forudsætninger, jo større personlige glæder og oplevelser. Almindelig hjernevaskende popmusik og tæppebankermusik, det kræver ikke nogen forudsætninger, derfor er det pop. Men jazzmusik kræver forudsætninger, hvis man vil have et udbytte. Jazzen er jo langt mere omfattende, langt mere alsidig, end man almindeligvis gør sig klart. Jazzen var jo fra begyndelsen en bestemt races musik. En races musikalske afspejling af deres hele verden, den amerikanske negers. Det er den fortsat, selvom den nu også er blevet andres musik. I dag har vi således danske jazzmusikere, der kan måle sig med de bedste i verden, og hvis kunst både fortjener at blive hørt og bevaret for eftertiden. Og det har vi lige fået et eksempel på. Jazzen er født med dette århundrede og udbredt sammen med grammofonen og radioen. Derfor blev jazzen i mange år, blandt andet på grund af grammofonpladens korte form, 3 minutter, var den på 78'erne, det kan nogle af jer sikkert huske, og den blev karakteriseret som minikunst. Men også, og måske især, ignoreret som de sortes, enten barnlige og uskyldige leg med musik, eller farlige leg med erotik og anden djævelskab. Jeg har nu lyttet til jazzmusik i mange år, uden at være grebet af nogle af de ting. Man så for sig djævlen i forklædning og den uskyldige hvide pige, der opflammedes af de vilde, pissende musik, og derfor et let offer for forførelse. Med andre ord, der var mange, der mente, at jazzen var umoralsk og roden til alt ondt. Men i dag ved vi, at der er tale om overdrivelser og misforståelser, som så mange gange i historiens løb. Det er derfor godt, at der i dag findes et center for dansk jazzhistorie, som kan medvirke til at sætte tingene i deres rette perspektiv. Ikke mindst nu, hvor jazzen ikke indtager den fremtrædende plads, den engang gjorde, og som den fortjener. Jeg er derfor både stolt og glad for, at jeg kunne bidrage til den fantastiske samling, som i dag uden tvivl er en af Europas bedste og største. Jazz er musik, og musik taler til os mennesker som ingen anden kunstart. Til vores følelser og vores sindstemninger. Jazzmusik kan berige vores tilværelse. Jazz kan forstås af alle, men kun udføres af få. Og derfor blandt andet er det kunst. Vi andre må lytte, forstå og lade os berige af jazzen. Og her kan Center for Dansk Jazzhistorie spille en hovedrolle. Jeg vil gerne ønske hjerteligt tillykke med den fornemme placering i byens nye musikalske centrum. Hjerteligt tillykke.